Hej, det er Crazy Pony Girl her, og i dag vil jeg vise jer min My Little Pony Twilight Sparkle Princess Celebration. Så ja. Jeg starter med at vise boksen. Jeg har allerede taget den her, så jeg her foran. Så her er slottet. Det er Twilight. Og herinde sidder Twilight sådan. Bagpå står der She has her very own palace. Og på den anden står der det var en masse forskellige sprog. Men ja, så du kan ikke kun bruge Twilight, du kan også bruge Fluttershy, Rainbow Dash, Pinkie Pie, Rarity. Men ja. Så i den var den her, som alle andre kommer med, på det så Crystal Princess Celebration. Og her er der My Little Pony DVD, jeg har DVD'en. Og så er der det der spil, man kan spille, det har jeg også. Og så indeni, den her ikke som alle andre. Så her op er der en masse nye blind bags. Og så er der en masse, My Little Pony ting. Bagpå kan du farve din egen pony. Jeg tror, det er Twilight. Den er ikke særlig pæn, men ja. Og her ser den Princess Twilight Sparkle, I'm a princess now. Men ja. Det var den lille ting. Og nu kommer slottet. Jeg tror ikke helt, du kan se det. Det er lidt svært at få øje på sådan helt rigtigt. Jeg tager lige hendes kjole. Og hendes ting. Men sådan her ser det altså ud. Okay, jeg vil starte med at vise ponyen, der kommer efter. Jeg henter hende. Se, vi kan lige så, her er Twilight. Og hvis du trykker på hendes hoved, så kommer hendes vinger op med sådan et klistermærke. Det ligner lidt bølger. Men ja, og hvis du trykker ned igen, så det er den. Twilight er fuldstændig normal. Bortset lige for, hun er højere, og hun har vinger. Og ja. Så ja. Hernede, det her er en æske, der kommer. Den lille, men på kameraet ligner det, den er blå. Og her er den blå i hvert fald. Og så er det diamanter og alt muligt. Og hvis du åbner den, så kan du proppe noget ind i. Så ja. Og den kom med sko. Der kom nogle blå med. Jeg kan lige vise, hvordan det ser ud på hende. Ups.
Jeg vil gerne lave en episode, fordi at jeg lavede en video med min My Little Pony kalender, og den var for langt, så jeg blev nødt til at klippe. Så jeg viser, hvordan det ser ud med hendes sko. Sådan her ser det ud med de blå. Det er ikke særlig pænt. Og så er det de her ting. Den ene af dem har jeg mistet, jeg kunne ikke finde den. Og det er det pæneste. Så det var episode 1. Altså jeg håber ikke, der er noget galt med, at jeg laver nogle episode, fordi at